Vi prøver lige forfra. Hej og velkommen til Debbe TV. Jeg hedder Anne Debbe, jeg er din vært hver eneste onsdag og bringer nogle kickass emner op, der kan hjælpe dig med at forbedre dit liv og din forretning. I dag skal vi simpelthen styrke vores selvsikkerhed, når vi er ude og performe, eller skal være kickass, eller skal have et eller andet fantastisk resultat hjem, eller måske bare over for os selv styrke vores selvsikkerhed. I forhold til vores gennemslagskraft, og hvor vi egentlig gerne selv vil hen i livet. Jeg ved ikke, om du har noget selvsikkerhed, du godt kunne have gjort justeret en lille bitte smule opad, så du tror lidt mere på dig selv, når du er ude. Og jeg ved lige præcis, hvordan man starter med at få trænet den her selvsikkerhed, og den viden vil jeg selvfølgelig give videre til dig i dag. For cirka 5 år siden, der holdt jeg mit allerførste foredrag op på en højskole, en rytmisk højskole i Vig, og det var fantastisk, og jeg var lige ved at skide bukserne af skræk, fordi jeg havde haft sceneskræk hele mit liv. Og det var rigtig vigtigt for mig, at jeg bare skulle overleve, så jeg havde ingen ambitioner overhovedet i forhold til at skulle levere et godt resultat eller noget som helst. Jeg havde brug for i den time, jeg stod på scenen, ikke at kaste op, ikke at skide i bukserne, ikke at dø af hjertestop. Det var sådan ligesom mit succeskriterie. Foredraget gik rigtig godt, og jeg havde taget nogle venner med, som skulle støtte mig i min proces. Det er altid en god idé. Men allerede da jeg var trådt ned af scenen, og publikum havde forladt salen, kom en af mine venner op og var klar til at give mig kritik og feedback i forhold til min performance. Og der var jeg heldigvis stærk nok til at sige, selvom jeg var mega sårbar, lige trådt af en scene, holdt det første foredrag i mit liv og sige, stop. Talk to the hand. Jeg ønsker ikke din feedback. Ellers tak. Skriv den ned, og så må du aflevere den til mig på et andet tidspunkt. Men når man har lavet et eller andet stort eller vildt, eller noget, hvor du har bragt dig selv ud over din egen comfort zone, hvor du befinder dig et sted, hvor du altså ikke har været før, så er du sindssygt sårbar og sindssygt åben over for at tage alt muligt ind. Og når du ikke har dannet din egen mening endnu om, hvad du selv synes, hvordan du selv synes, det gik, så er det en rigtig, rigtig dårlig idé at bede om feedback. Og det er så her, du skal træne din selvsikkerhed. Det kan være alt lige fra møder, du skal til, kundemøder, svære snakke, du skal have. Men hver eneste gang, du skal have kommunikeret et eller andet, eller du skal performe noget nyt, så er der 2 ting, jeg vil opfordre dig til at gøre for, at du kan træne din selvsikkerhed og føle dig stærkere og mere sikker, uanset hvor meget stormvejr du kommer ud i. Det første, du altid skal gøre, inden du skal levere eller du skal ud over din comfort zone, det er, at du skal sætte et kriterie for, hvad er succeskriteriet for mig selv. Så for mig, i forhold til det her foredrag, der var det at komme op på scenen og ikke dø. Og hvis de kunne grine en enkelt gang, så ville det være super fedt, men det var ikke med i mit succeskriterie, fordi det var så stort for mig at sætte mig derop. Så jeg vidste præcis, hvad det var, jeg forventede af mig selv i forhold til at komme op på scenen og skulle levere. Det næste, du skal gøre, det er at lave en egen evaluering. Hver eneste gang, du har gjort et eller andet, hvor du er ude af din comfort zone, eller du skal gøre et eller andet anderledes eller nyt, find ud af, hvad synes jeg egentlig selv. Lige så snart du har fundet ud af, hvad synes jeg selv gik godt, hvad vil jeg selv gøre bedre næste gang, og hvad er en lille bitte ting, jeg kan justere allerede til min næste performance, uanset om det er et kundemøde, eller et foredrag, eller hvad det nu kunne være, du skulle ud i. Så det er de 2 ting, du skal træne hver eneste gang, du gør noget ud af din comfort zone for at styrke din selvsikkerhed. Du bliver mere og mere trænet i din egen mening omkring dig selv, og så lukker du også meget mere i forhold til, hvad andre synes eller hvad andre ikke synes, og hvor du finder ud af, jamen, den holdning, der egentlig mest betyder noget, det er min egen. Jeg skal finde ud af, hvad det er, jeg selv synes omkring min egen performance. Hvad kan jeg gøre bedre til næste gang? Og så vælg altid nogle personer, du respekterer i forhold til at hente noget input ind og gøre ting anderledes eller justere. Men vær igen skarp på, hvad er det for en slags input, jeg vil have? Vil jeg gerne have feedback på det hele, eller vil jeg bare gerne have feedback på min stemme, eller min øjenkontakt, eller hvad det nu er. Hvis jeg for eksempel var startet med at hente en masse idéer og en masse feedback på mine første videoer til Debbe TV, så havde jeg dræbt det allerede inden det var kommet i gang. Fordi alle har en holdning, og hvis du spørger efter dem, så skal du nok få dem. Men de er altså med til at forvirre dig. Så derfor begynd at danne din egen mening om, hvad gik godt, hvad kan jeg rigtig godt selv lide ved mine videoer, eller min performance, eller min blogindlæg, eller hvad det nu er. Hvad synes jeg selv er rigtig fedt? Og så kan du, når du begynder sådan at danne dig din egen mening, kan du begynde at række ud efter andres meninger og høre, hvad synes du egentlig om min video eller mit blog? Det her, det er en genial måde at træne dig selv på, og træne dine kommunikationsevner på, og træne din selvsikkerhed på. Så jeg vil starte allerede i dag. Du skal garantere noget i morgen tidlig, hvor du skal performe, eller du skal levere et eller andet. Sæt dig ned allerede nu, og bare brug et par minutter på, hvad er det, jeg gerne selv vil have ud af det? Hvad er mit eget succeskriterie?
kunne det være en skidegod idé, hvis vi lige samlede sådan en lille spørgeskema. Så jeg vil helt gerne bede dig om at gå ind på annedeppe.com/blog og fortælle, hvad er det for et spørgsmål, der virker for dig, inden du skal på scenen eller til møde eller lave en video eller skrive et blogindlæg. Så hvad er det, du bruger inden? For eksempel kunne det være den ene ting, der skal til for, at jeg føler mig som en succes, og jeg ved, det er gået godt, det er. Eller hvad er det? Så jeg vil helt gerne høre dit spørgsmål. Hvad bruger du, inden du skal på scenen for at træne din egen selvsikkerhed? Og så vil jeg gerne bede dig om at svare på, hvad er det for et spørgsmål, du bruger, når du skal lave egen evaluering? Er det, hvad vil jeg gerne anerkende mig selv for at have gjort, eller hvad gik rigtig godt, eller hvilken ene ting er det, at jeg gerne vil gøre anderledes næste gang? Det kunne være mega fedt, hvis vi sammen får samlet en masse spørgsmål, som vi kan bruge til at inspirere alle dem, der ser Deppe TV, til at træne deres selvsikkerhed fremadrettet. Du vil gerne være mere selvsikker, jeg vil gerne være mere selvsikker, og hvis du ikke kommer ind og deler, så lærer vi ikke en skid. Så ser vi kun den her video og tænker, ej, hvor var det bare en mega god idé, eller hvor er hun mærkelig, eller pæn læbestift, eller solen er ved at gå ned, eller whatever. Men hvis du går ind og deltager, og du går ind og giver et bidrag i form af en kommentar, det koster dig ikke andet end et par minutter, så er du altså med til at gøre en forskel for ret mange mennesker ude på den anden side. Tusind tak, fordi du så med i dag. Som altid en freaking fornøjelse at dele Deppe TV med dig. Husk at hjælpe mig med at dele videoen. Den gør kun en forskel for dem, der ser videoen. Og lige nu, der er det dig, og det er mig. Så ned til tasterne, tryk del og skriv, fuck hun er mærkelig, men hun er eddermame klog, eller hvad du nu har lyst til at gøre. Og så glæder jeg mig her meget til at se dig igen næste onsdag. Ha' det godt så længe. Hej.